Hej med jer. I har sikkert alle sammen hørt udtrykket, jeg kan kraftedeme ikke stikke en pind i en lort uden at ødelægge begge dele. Den har jeg tænkt mig at efterprøve nu. Og jeg har sikkerheden i højsædet. Så det er bare på med udstyret. Jeg har her en pind og en lort. Jeg vil så prøve at føre pinden ned og se hvad der sker. Umiddelbart så ser lorten jo sådan set ok ud. Og så hvis jeg trækker den op. Altså nu kan man jo så sige at den her pind, den bliver aldrig pind igen. Det her brune substans, der er på den, det trækker ind i træværket. Den er ødelagt. Hvis vi så ser på lorten, det der er sgu hul i. Den er gået i stykker. Så det kan faktisk ikke lade sig gøre at stikke en pind i en lort, uden at ødelægge begge dele.